alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video, der skal jeg til ridning og lave en vlog med det. Som I nok kan se på overskriften, at det her ikke en helt almindelig dag. Hej nu. I dag er det sidste dag for mig i sommerferien. Og jeg glæder mig så meget. Ikke til, at det er sidste dag, vel, men man plejer altid at lave noget sjovt den sidste dag i en sommerferie. For eksempel uden sadel, eller springe, eller ponygames, eller sådan et eller andet. Så jeg prøver, at jeg kan få min ridelærer overtalt til, at vi kan springe, fordi det gjorde de også i går, og jeg vil så gerne prøve at springe. Jeg skal ride Lukas i dag, så det glæder mig mega meget til. Jeg har længe drømt om at springe på Lukas, så det håber jeg egentlig bare går i opfyldelse i dag. Jeg håber egentlig bare, at I vil følge med i den her video, og lad os ellers bare komme i gang. Jeg er kommet hjem fra skole, og vi skulle gå hjem en halv time, så jeg har sådan 10 minutter før jeg skal gå, og jeg har ikke noget fundet med. Jeg har kun nået lige at komme hjem, pakke mine ting ud, eller det ikke engang, og så tage ridetøj på, som I kan se. Det var egentlig bare det, så lad os ellers bare komme videre i den her video. Jeg synes egentlig bare, at vi ses nede på rideskolen, eller når jeg er på vej, eller sådan et eller andet senere i hvert fald. Så og nu er vi kommet ned i stallen. Ikke også, Mila? Ja. Og ja, vi ved ikke, om vi kan springe i dag, men det håber vi rigtig meget. Nej! Nej, jeg lød. Luna! Godt kæmpet, Luna. Du cutter den bare lige. Du cutter den. Luna, skal du ikke videre ned? Luna, du skal videre. Kan du, Luna, jeg skal nok cutte den. Du skal cutte den. Nej, Lukas. Nej, det var mig. Nej, jeg har fruttet ikke. Jeg sagde bare en lyd. Okay. Nej. Ej, fuck, han står lidt. Jeg kan nå den, og jeg kan også nå Hardness. Okay. Jeg er ikke sejere end dig. Kom nu, Luna, det tager noget. Ej, hans underlag. Sådan på dig. Nå, okay, undskyld, Luna. Så. Ja, det var godt. Så dybt i. Ja, det var fint. Det var fint. Ja. Sådan der. Godt. Ja. Ja, det var godt, Luca. Så har du det på. Det er virkelig sjovt ud lige nu. Nej, den går ikke i mig. Okay. Så må du bare græde. Telefon, altså sådan, jeg filmer GoPro med min telefon, sådan at videoen der er på min telefon. Derfor er der meget dårlig kvalitet igennem videoerne, men jeg håber, det går, man kan stadig godt se, når jeg springer. Jeg skulle ikke være den første, der gør det. Åh, oh, nej. Ja. Ja. Godt til højre. Ja. Godt. Ja. Godt til højre. Ind her nede ved keglen. Ja.
det var fint. Hører du så kvik, Mie? Jeg går ud. Ej, Lukas, vil gerne have min hjælp. Ja. Jeg er hans yndlings. Ud over mig. Ud over mig. Du skal bare til at skride over bommene uden sadel. Hun må bare lige vente, når jeg er tur. Ja, jeg skal helt alene derude. Helt alene? Jeg skal skridte uden sæde derude på vejen. Vi trækker dig en tur rundt om markerne, uden de ved det. Der sker jo ikke noget. Han er så rolig. Jeg skal bare trække mig. Sammen. Det her det er dagen efter ridning. Jeg fik lige sluttet vlog i går. Jeg havde ikke lige tid. Jeg havde så travlt med at alt muligt. Redigere video, min sidste video og kigge videoer igennem og alt muligt. Så jeg fik ikke sluttet vloggen af. Men jeg håber i hvert fald, I kunne lide at se med den her video. Den er virkelig sjov at lave, og jeg er så stolt af mig selv, fordi jeg har prøvet at springe. Jeg har prøvet at springe en gang før, men det var på Snowflake, hvor at jeg har lavet en video med det. Det var den, der jeg faldt af på hende. Altså, vi sprang. Hun trædede mest bare over, der skrå bum. Men det var en af gangene, hvor hun virkelig sprang. Jeg kan lige vise videoen. Som I kan se, der sprang hun altså. Sådan sprang, ikke også? Og det her, det er så min anden gang, jeg springer, siger jeg. Bare fordi, at det er jo et spring. Det her, det er et rigtigt spring. Det andet, det var mere en skrå bum. Men hun sprang over. Men jeg synes i hvert fald, det var en mega god dag, og vi fik lov at ride uden sadel til sidst, da jeg ikke fik så meget galop og sådan noget, og det var sidste dag, jeg var rigtig god til at plage. Så fik jeg lov til at skride af uden sadel, og ellers var det bare en mega god dag. Lukas var dog rigtig doven, men og gik meget i stå, men da vi ligesom kom i gang med at springe, så gik det fint og sådan noget. Men jeg håber, I kunne lide at se med, og så ses vi ellers på min næste video. Hej hej!